Byen lærernes høje tinder giver mig altid gode minder. Tre uger i juli under Tour de France. Byen lærernes høje tinder giver mig altid gode minder. Jamen jeg vil sige, første gang jeg blev spurgt om at være med til sådan noget her i dag, jamen så sagde jeg jo blankt nej tak. Og det var jo ligesom fordi at synge, det mente jeg ikke, jeg kunne være specialist i. Men bare det at være sammen med alle drengene i dag og få lov til at give nogle røverhistorier for den gang, da vi alle sammen cyklede, jamen det har været med til at være sjovt. Nu har vi så hørt, hvad det er, vi har sunget, og det lyder fantastisk. Men det venter vi alle på de højeste bjerge. Jeg ved godt, at der er ikke de store sangfugle her imellem, heller ikke jeg selv, så jeg var meget nervøs for, hvordan det kom til at lyde, men det er jo sådan en, det er jo en sang, som skal bruges under Tour de France, og ligesom få folk hjemme i stuerne til enten at grine eller græde, ja, men den skal nok slå igennem på et eller andet ting. I har aldrig været ude at synge før, eller hvad? Jeg har to børn, så jeg synger tit, og ellers er det jo badet hver morgen, men det er kun, når jeg vasker hår, der er ikke så meget at vaske, så det er hurtigt overstået. Hvad med dig? Nej, jeg øver mig meget selv. Nå, det var det. Nej, tak for det. Det var for det. Tim, hvorfor står du og holder på det?